Hej med jer. Mit navn er Annette Voldby, og velkommen til introduktion om Kvalid for Viborg Kommunes dagtilbud. Kvalid, det betyder kvalitet i dagtilbud, og inden at I skal se video 2, hvor I præsenteres for, hvad Kvalid er, og hvordan der kan arbejdes med Kvalid, så ser vi her i den her video allerførst på rammen for Kvalid og for det pædagogiske arbejde generelt. Og så ser vi på sammenhængen mellem de forskellige niveauer, altså helt op fra internationalt hen over det nationale, det kommunale til det lokale plan. Og formålet med at skitsere det er at give en rød tråd, som Kvalid kobles med. Altså, hvorfor bliver Kvalid relevant at arbejde med, og således at det ikke opleves som noget nyt, som vi skal lave oven i alt det andet. Men velkommen til video 1. Så altså allerførst, når vi skal kigge på rammen, så skitserer vi rammen helt op fra det internationale plan ned over det nationale til det kommunale og helt ud i det lokale til jeres praksis. Sådan rent metaforisk kan man måske sådan tænke det som en tragt, hvor der er en ramme og noget over os, som på en eller anden vis sætter sin spor, når vi tænker på, hvad det er, vi skal arbejde med helt ude i praksis, helt ude lokalt. Og helt op på det internationale plan, der har vi FN's børnekonvention. Og faktisk så er det sådan, at den pædagogiske læreplan tager udgangspunkt i FN's børnekonvention, og dermed også de bestemmelser, der ligger i konventionen. Og en af de bestemmelser, der ligger der, det er børns ret til medbestemmelse, som står helt centralt i selve konventionen. Og her lyder det: deltagerstaterne skal sikre et barn, der er i stand til at udforme sine egne synspunkter, retten til frit at udtrykke disse synspunkter i alle forhold, der vedrører barnet. Og videre, at barnets synspunkter skal tillægges passende vægt i overensstemmelse med dets alder og modenhed. Så allerede her kan vi se nogle aftegninger af, at FN's børnekonvention smitter af på den pædagogiske læreplan, som vi jo arbejder med i dagtilbud. Så FN's børnekonvention skal altså sætte sin spor videre på det nationale plan, fordi vi er en af deltagerstaterne. Hvis vi kigger godt efter, så ses sporene tydeligt i det pædagogiske grundlag og i dagtilbudsloven. Og jeg vil nu dykke ned 3 steder i vores lov og pege på noget af det, der sådan helt særligt highlightes, og som man ønsker og faktisk også forventer sætter sig i spor. Og det første sted, det er paragraf 7, hvor dagtilbud skal fremme børns trivsel, læring, udvikling og dannelse. Og det skal det gennem trygge og pædagogiske læringsmiljøer. Og så kommer det helt centrale, hvor legen er grundlæggende, og hvor der tages udgangspunkt i et børneperspektiv. Så måske allerede her kan I se den her sammenhæng mellem FN's børnekonvention og børns medbestemmelse, når børneperspektivet sådan for alvor sættes i spil. Og videre i paragraf 8 stykke 3, så står der, at selve det pædagogiske arbejde skal foregå hele dagen, og at man skal sørge for at få etableret et pædagogisk læringsmiljø, der rummer nogle forskellige elementer. Og noget af det, som de peger på sådan helt specifikt, er ligesom ovenfor, at det er legen. Men også her, den her blanding mellem planlagte vokseninitierede aktiviteter, de aktiviteter, der foregår helt spontant, men også de aktiviteter, som børn selv initierer, altså som børn selv igangsætter. Og så også hele det her pædagogiske arbejde, der foregår i de daglige rutiner, i forhold til at give børnene mulighed for at trives og lære og udvikle sig og dannes. Og som det sidste, så skal vi lige have det med, at det pædagogiske læringsmiljø skal tilrettelægges, så det inddrager, og igen highlightes det hensynet til børnenes perspektiv, altså hvad er børnenes nysgerrigheder, hvad er børnenes optagetheder, og det her hensyn, det skal ligesom tilgodeses, og det skal inddrages, det skal kunne ses, hvis man træder ind i jeres dagtilbud, at de her børneperspektiver, de får lov til at leve deres liv. Når rammen for det internationale og det nationale niveau, det er tegnet, så kommer vi nu til rammen for det kommunale arbejde. Og den ramme ser forskellig ud fra kommune til kommune, men for alle kommuner så gør det sig gældende, at den skal udspringe af niveauerne, der ligger over.
I Viborg, der har I noget, der hedder sammenhængsmodellen, og uden at vi skal sådan bevæge os langt ind i den, så kan I måske blot kigge på den her tegning, den her figur, og nikke eller ryste på hovedet til, at I har set den her illustration før. Og vi kan lægge mærke til, at alle 5 målsætninger, som i øvrigt gør sig gældende for alle borgere i Viborg Kommune, overordnet set, og når man sådan kigger ind i dagtilbudsverdenen, så læner de sig op af de internationale og de nationale aftegninger. Så altså på kommunal plan, der er der ikke frit valg. Der skal, når vi kigger på dagtilbud, være sammenhæng mellem børnekonventionen, dagtilbudsloven og så de kommunale visioner og strategier, der ligesom tages afsæt i. Vi er nu kommet til udmålingen af tragten, kan man måske godt kalde det, og hvor alt skal på en eller anden vis flyde ud og sætte sit spor i det lokale niveau, altså i jeres praksis. Så her er det, at de store visioner, der ligger sådan på de øvre niveauer, skal vise deres værd. Det kræver oversættelse, og det kræver af jer, og det er faktisk jer, der har det svære arbejde her, med at få de her visioner og strategier til at virke i jeres praksis. Der ligger et arbejde hos jer i at få skabt mening med de her visioner og de her strategier, og det arbejde, det kan ingen gøre alene. Det er et arbejde, der ligger i de professionelle fællesskaber, som I har, altså ude i jeres kultur. Og det er også her, at ledelsen har et helt særligt ansvar, og det er blandt andet derfor, at I i Viborg Kommune vælger at sende fyrtårne og ledere sammen på det her kompetenceudviklingsforløb. I skal nu bruge en kort stund til at reflektere over den her ramme for det pædagogiske arbejde. Og det er jo nok ikke lige sådan hver dag, I hver især sådan tænker over den her sammenhæng mellem niveauerne. Så hvad hæfter I jer ved, og er der et eller flere opmærksomhedspunkter, som I tager med jer? Det er det, I får mulighed for her, og rigtig god fornøjelse med den del.